på vores kemikalier og vores kemikaliesikkerhed. Vi skal bruge 4 forskellige kemikalier. Fast calciumkarbonat, 1 molar saltsyreopløsning, fast calciumdioxid og demineraliseret vand. Kemikaliesikkerhed. Calciumkarbonat har ingen H- eller P-sætninger, så den har vi ikke skrevet noget om. Saltsyre. Det forcerer øjenskader, ætser huden ved kontakt. Du skal derfor bære øjenbeskyttelse, kittel, for at mindske risikoen for kontakt af huden. Vi har vores P-sætninger skrevet ind på slidet, som vi henviser til. Calciumoxid. Forcerer irritation på huden, forcerer alvorlige øjenskader og forcerer irritation på luftvejen. Derfor skal du bære briller, og vi har så valgt at lave det i et zinkskab, fordi at det er i pulverform, og derfor kunne det komme ud over det hele. Demineraliseret vand har ingen H- eller P-sætninger, men det har en pH-værdi på 4, så derfor skal du ikke drikke det eller putte det i øjnene. Vi henviser også til vores H- og P-tal, som står inde under vores slides. I forsøg 1, kalkbrændingen, vejede vi en porcelænsdel, og den vejede vi til 13,65 gram. Så fyldte vi vores calciumkarbonat i delen og vejede den derefter, så den vejede 16,43 gram. Det betød, at der var 2,78 gram calciumkarbonat i delen. Så puttede vi den i en muffelovn i 8 timer og tog den ud efter de 8 timer og vejede den igen. Nu vejede den så 15,26 gram, altså der var 1,17 gram, der var forsvundet ved forbrændingen, og derfor var der 1,61 gram calciumoxid tilbage i delen. For at finde massen på calciumoxid i teori tog vi vores reaktionsskema fra forsøget før og sat ind i et stykmetrisk skema. Vi har massen på calciumkarbonat, som er 2,78 gram, og så finder vi så molarmassen på de forskellige grundstoffer ved hjælp fra det periodiske system. Ved hjælp af formlerne nede i venstre hjørne kan vi lave de forskellige udregninger og finde stofmængden på vores produkt ved at gange massen med molarmassen. Det hjælper os med at finde den teoretiske masse i gram på vores calciumoxid, da vi kan tage vores stofmængde og gange med molarmassen på vores calciumoxid, så man kan se vores stykmetriske beregning. Hvis vi så tager vores masse af calciumoxid og carbondioxid og lægger sammen, skulle det helst give det samme resultat som den samlede masse af vores calciumkarbonat. Vores calciumoxid og carbondioxid er dog 0,02 gram tungere end vores calciumkarbonat. Det kan dog skyldes op- og nedrunding i forhold til decimaltal i vores beregninger. Hvis vi så lægger det sammen med i vores praktik, så får vi vores masse på calciumoxid til at være 1,61 gram, og i teori bliver den 1,57 gram, hvilket har en difference på 0,04 gram, hvilket nok er grunden, at alt CO2 ikke er blevet fraskilt i vores brænding af calciumkarbonaten. I del 2 karbonatprøve startede vi vores forsøg med at knuse vores brændte kalk i en morter under udsug for at undgå støv. Derefter puttede vi 1 ml 1 molær saltsyre ned i et reagensglas. Derefter tilsatte vi en lille smule calciumoxid, og der skete ingenting, fordi at al CO2'en var brændt ud af calciumkarbonatet, og derfor havde vi calciumoxid. Vi gentog forsøget igen, men hvor vi puttede calciumkarbonat i, og der så vi en kraftig reaktion af gasser, som blev frigivet, fordi at calciumkarbonaten ikke var brændt om til calciumoxid. Vores carbondioxid bliver fraskilt fra vores calciumkarbonat, da vores oxygenatomer går sammen med vores hydrogen plus ioner, hvilket danner vand, og så får vi fri carbondioxid, hvilket på fri form af gas, og derfor bliver det udskilt fra vores vandlige opløsning. I vores forsøg 3 starter vi med at afmåle 0,1 gram brændt kalk, og vi afmålte 100 ml demineraliseret vand. Vi startede med at overføre det demineraliserede vand til en flamingokop og måle temperaturen på det. Vi målte temperaturen på 23 grader, inden vi havde udført eksperimentet, og vi målte en pH-værdi på 4. Derefter tog vi vores brændte kalk og hældte ned i vores demineraliserede vand og rørte det rundt. Vi puttede derefter vores sølvpapir over toppen og lukkede den tæt og lod det stå i lidt tid. Efter lidt tid tog sølvpapiren af og tog et mål på 25 grader, som det demineraliserede vand var steget til, og en pH-værdi, der var blevet til 9.
I vores reaktion har vi vores calciumoxid, som går sammen med vores demilitariserede vand. Det bliver til en base, da vores oxygen fra vores calciumoxid går sammen med H2O'en, og det bliver så til hydrogenoxid, hvilket er en base. Det bliver til sammen calciumhydrogenoxid på vandlig opløsning. Konklusionen på vores D1-kalkbrænding var, at det lykkedes os at brænde carbondioxiden ud af vores calciumkarbonat, fordi at vi kunne se, at vægten den faldt efter, at den har været i en muffelovn. Det understøtter vi også med i del 2, hvor vi sammensatte vores nu calciumoxid sammen med vores saltsyre, hvor at der ikke skete en reaktion, hvor at hvis vi gjorde det med calciumkarbonat, så kom der CO2 ud i gasform. I del 3 er vores konklusion også, at vores forsøg virkede, da vi kunne både se en temperaturstigning og en pH-stigning på vores demilitariserede vand, efter at vi kom vores calciumoxid i. Vi kan perspektivere vores første forsøg med kalkafbrænding til Aalborg Portland, fordi det er den samme procedure, de kører hver dag, når de brænder deres kalk af. Med det kan vi konkludere, at Aalborg Portland står for en stor klimaaftryk, da afbrændingen af kalk har en stor udledning af carbondioxid. Hvad de hedder? Hold nu kæft, jeg er dårlig til det her, mand. Det var det helt... Fuck, jeg hader det her.